Du har bokset én runde de sidste 2,5 år. Føler du, du har den rette ballast til den her kamp rent boksemæssigt? Jeg kommer i hvert fald til at have sparringspartner, der er langt bedre end Patrick, og forbereder mig 110% på kampen. Og man kan bokse nok så mange kampe, der er ikke nogen kampe, der er ens. Så om du har gået 8 omgange eller 1 omgang, det er selve sættet op og træningen op til kampen, der gør den store betydning. Og for mig er bare det at komme tilbage sidst, altså det var en sejr i sig selv. Jeg snakkede med dig, før du gik ind i ringen sidst, og der kunne jeg godt mærke på dig, at det var stort for dig at vende tilbage. Jeg ved ikke, om jeg kunne mærke nerve, men jeg kunne i hvert fald mærke, at du ramte et spændingsniveau, hvor du ikke var fuldstændig ligeglad. Er det spændingsniveau, man skal ramme før en bokskamp? Ja, du er jo nødt til at have en smule nervøsitet, fordi så er du ikke helt, hvis du tager for let på en opgave, eller for afslappet med en opgave, så er du ikke helt op på beatet, og det er jo klart, der skal jo være nogen nævere. Det er jo klart, der sidder en masse mennesker og kigger, der er tv på, der er journalister, der er forventninger, der er dine egne forventninger. Så selvfølgelig skal der være nævere på. Det handler bare om at udnytte de nævere og bruge dem konstruktivt. Og det... Altså, alle bokser er sgu nævere på, ellers er der sgu noget galt.